jeg bløder nu. Nu 450 km i timen. Kan du se os, Joey? Eller høre os? Nej, jeg er lige travlt med en zombie. Du burde nu kunne høre os alligevel. Ja, jeg kan høre nu. Åh, det er der kommer flyvende, det er sindssygt, mand. Er du landet nå, eller hvad? Ja, jeg vender lige rundt. Skal det ryge sådan fra den? Nej, det er fordi, det er gået halvt i støv. Jeg kan ikke finde ud af at reparere det. Jamen lidt, fuck, dør vi alle sammen altså bare. Hardcore. Yep, bare ned. Bare ned. Hvor mange mennesker kan der sidde her? Fuck, det er et fedt fly. Wow, er det så lidt, så propellerne går lige opad, eller hvad? Ja. Fuck, hvor nej. Fuck, vi luder den også nemt. Jeg har én spiller i nærheden et eller andet sted. Det er sikkert også, fordi vi har også kun én i nærheden, og det er dig. Jamen, vil I ikke tælle for to? Hvor skal vi henad? Det ved jeg ikke. Ja, nu kommer jeg og redder mig. Ja. Hvor kan jeg lande henne? Lige nede under der, tror jeg. Ellers så skal du flyve lidt over til højre. Kan du se mig? Ja, jeg kan godt se dig. Herude der er sådan et stort åbent græsareal. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi ikke lige kan komme udenom det der træ der så? Nå, hey, du kan se godt ud, hvis du skvattede nu, så lige på filmen her. Husk at filme, når du endelig flyder, så vi også. Og så gå i sejlflod, som han sagde. Du skal ikke lande der, Dan. Nej, det er fandme... Det er umuligt at styre, når det gør så meget stykker, mand. Ja, det er ikke helt, om jeg tør at sætte mig ind i det. Wow. Fuck, det er stort, mand. Det er kæmpe. Kan jeg ikke gå ind i det der, du ved, så stikker og lande helt. Wow. Du skynder dig. We have a touchdown! Yeah! Jeg er inde. Op! Flyv for fanden! Fuck, det larmer. Hey, person. Ja. Gear op! Wow! Jeg kan slet ikke høre jer, det der fly her, det larmer så meget. Jeg sidder bare og roer. Okay, hvor vi skal hen og tanke et eller andet sted. Skal vi prøve Basino eller hvad, så der er spillere deroppe, hvor vi kan, så vi kan få lov til at tanke? Ja. Okay, jeg har sat mark. Jeg er i tredje person. Okay, jeg prøver at sætte tempo på. Så drejer vingerne. Nej, ikke endnu. Klar til at Wow! Vi flyver 100 km i timen. Nu flyver vi 120, 150. Og så drejer de ned med propellerne. 200. Det kommer bare stærkt, det gør. Shit, ja. Er det ikke et boldfyldt fly? Øj, hvis vi spotter. Der holder en bil inde i skoven dernede. Så hvad var det for en? Hvis der giver i stykker, der holder en helikopter lige der. Med to biler. Wow, og den ene der pakker godt på taget, vi skal væk derfra. Det er helt 100% nogen, der er dernede. Og sådan ikke var der ikke. Der var det, der var. Åh, det lagger, mand. Derude, og en af, er der en af jer, der kan ejecte. Jeg ved ikke, hvordan fast kan virke. Den kommer altså selv, når du ejecter. Skal vi hoppe ud over det, eller hvad? Bare en af jer hoppe ud. Okay. Jeg hopper ud nu. Jo. Okay. En af jer, for det. Er vi begge to hoppe ud, Loic? Hvad er fanden skal jeg nu tanke? Fuck, vi skulle. Jeg troede, jeg skulle hoppe ud. Jeg kunne køre, hvad fanden I sagde til mig. Er du herude? Hvor er du hen? Åh, du er bag ved mig. Diddeliu.
Jeg har også en bil her, Loic. Ja. Jeg håber ikke, vi bliver plukket, Joey. Åh, der blev dejligt stille nu. Kan du se noget? Det, kun jer to, det var kun jer to, der var i nærheden, tror jeg. Jeg der er to i nærheden af mig. Ja, jeg er den ene af dem. Nu er jeg væk fra jer. Ja. Fedt nok. Det kunne også være, Joey. Jeg sad fast i tre, tror jeg. Nej. Godt, men ikke kan sidde fast i tre. Jeg falder sikkert og brækker benet nu. Ja, det er jeg også bange for. Min mand lagt sig ned. Hvad sker der? Hallo? Han hopper to gange. Åh, du bugger ud. Nå, i tre. Nej! Jeg lander lige midt i tre nu. Au! Ja. Yes, jeg er nede på jorden, Loic. Ja, jeg løber derop her. Vi kunne også holde dig nede end en anden. Jeg tjekker lige den bil, der holder herovre. Skal jeg se, om jeg kan finde over til dig bagefter. Nøj, det er sådan en Humvee. Does it work? Der er fyldt op FN Mac Macpul Masada. Fuck, der er mange våben i den her. Er der nogen skud til den her FN Mac? Der har jeg fået sådan en maskingevær. Dan, kom herover. Eller hvad hedder det? Joey, skal du komme herover? Jeg kommer nu, jeg skal lige se om bilen kan køre. Det virker! Jeg er stikket rig på gear! Hvor er du henne, Loic? Jeg ved ikke, om jeg kan komme op til dig. Der er 12 der mere end Max i den her del. Jeg har 14. Oh my god, er der ikke en hurtigere vej op? Skal der, Joey, der? Jamen, den kan ikke køre hurtigere, jeg kører 2 km i timen. Hvor var det godt det her, var det godt. Jeg tjekker den bil også. Den bil har den samme våben som jeg har på sig. Eller ikke andet. Loic, den her bil har maskingevær på taget. Ja, hvad? Den har maskingevær på taget, den her. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg kommer op ad bakken til dig. Fuck den ting, kan du... Okay, vi skal se, om vi kan falde over i flyet. Flyet har ikke noget... Så Joey, så jeg tror bare, vi fylder hele... Eller det ved jeg ikke, det virker først, hvad jeg snakker lort. Okay. Det mangler en motor, en propel, der ligger på propel i bilen. Hvad hvis vi kører sidelæns op ad bakken, går det så hurtigere? Oh my god. Jeg bakker op ad den. Nej. Min mus, det er totalt mærkeligt. Send mig. Fuck, der er nogen, der bliver sure nu, efter vi har taget den her. Der er nogen, der kommer ind. Er der nogen ved dig? Jeg ved ikke, hvor de er, der er nogen i nærheden af mig. Er det ikke mig, tror du? Jamen, der er to i nærheden af mig. Nå, jeg er kun én. Shit. Hvor fanden? Jeg kan ikke få den der bil op på bakken. Udenom træet. Der er scrap metal og hvad hedder det, propel i den der. Vi mangler en motor til flyet, og så helikopteren så kan den også let. Jamen, du tror ikke, det er Daniel, der er ved siden af os? Ja, Daniel har. Ja, jeg er i casino. Hvad så, Joey? Er det dig? Jeg er meget langt væk fra jer. Er det dig, der er player 1, Loic? Ja. Okay, er den ikke vild, den her? Det er fucking hardcore, mand! Sæt dig op i top! Mere mod mig. Yeah, man. Vi tager bare helikopteren og flyver væk. Jamen, vi skal have, hvad hedder det, vi mangler en motor til det eneste. Jeg ved ikke, om der ligger en bag den her. Så, nu kører den sgu. Jeg spurgte at køre den i 60 meter. Nej, jeg er ikke dum. Og jeg spurgte, at der er en player nede der, søg. Jeg står lidt længere væk fra dig, så. Hvad skal jeg gøre? Du går ind og loader, du ved, se om der er en motor eller sådan noget i den der. Og så fyrer vi helikopteren op, og så fyrer alt gearet over. Jeg sidder med maskingeværet. Hvor er du henne, Loic? Prøv at komme. Pas på, der kan ikke være opmærksom på, der kan være ret meget gear i helikopteren. Dag, hvor skal vi mødes hen? Hvor skal vi køre hen? Det
Det ved jeg ikke. Jeg bliver nok nødt til at eject ud over jer, fordi at der ikke... Din prøv, jeg kan ikke tanke dig op. Hvor er der vej hen, Joey? Over ved det der hus der, tror jeg. Der hvad? Nøj, det er fedt det her. Prøv at se, hvis vi ser en anden spiller, så hakker vi med det her maskingevær, lort. Og hvis de ikke kører det, så tager jeg den store ud, jeg har i buksen der, og så hakker vi med dem i stedet for. Vi kan bare køre ned og skyde bambi. Gå ind og finde AVP eller sådan noget, det var den slags, hvad hedder det, long range rope. Og så gå ind og kæmpe ved airfield. Og så bare gå ind og kæmpe ved, hvad hedder det, airfielden der. AVP, det er meget specifikt, det er altså en Ja, netop, det er derfor, jeg sagde long range rope, baby. Det er en lidt pure magnum sniper. Kan jeg høre nogen? Ja, jeg synes det lyder som om der er noget bagved os. Jeg kan ikke bygge på vores helikopter, jeg kan ikke reparere den, jeg kan intet med sig. Hvor er der nogen, der skyder? Jeg kører, mand, jeg kører faktisk, så jeg kan stoppe. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Øj, der kommer røg op bagved os, Louis. Skal vi stoppe? Skal vi køre op? Ja, prøv at. Der kom lige en røgsky op, det er jo ligesom, der sprang en granat eller sådan noget. Lige meget hvad, så må du ikke stoppe bilen, for jeg prøver bare at skyde, så kører du bare i cirkler rundt om dem. Ja, men det er fordi, du kører ind. Hvad? Nu kører vi begge to. Nu kører vi. Er du klar, Joey? Er jeg er klar. Jeg kan ikke se nogen. De kan høre også fra lang afstand af, mand. Jeg kan se, der er ild. Der er ild. Der er ikke nogen player i nærheden af os. Det er jo en. Ja, det er jo mig. Nej, de vil sidde i samme køretøj. Er der en, der styrte med en helikopter her? Jeg fly her et eller andet sted. Prøv at køre lidt længere frem. Er der gen ude på marken derude? Nej, det er en zombie, eller hvad? Jo, der er kraftedet med. Hvor blev han af? Søg! Døde han? Nej. Jeg kan ikke se ham. Skyd igen. Kom så, Joe! Joe! Han kan ikke dø! Kom nu, Joe, skyd igen! Jamen, ligger han ikke ned? Jo, men jeg ved det ikke! Der kommer blod op, men han dør ikke. Jeg går rundt om ham. Han er sig til, når jeg kan høre flyet, hvor er I henne? Det er mig, der skyder, det er mig, der skyder. Nå, okay. Han ser færdig ud, gør han ikke? Jeg har ikke fået noget kill. Det er en zombie! Åh, for helvede! Nå, men han fik nogle bolter så. Det ligner sgu da en mand. Hjelm på! Det ligner en mand, der har flået skulderen. Vi er lige der, hvor vi er samme sted. Vi er færdige, jeg kommer nu, Joey. Jeg skal væk herfra, vi har bare spredet det lort. Ja, det fik nogle bolter. Hvad med det her helicrash her? Jeg kan høre jer. Ja, jeg kan se ham. Jeg kan se jer. Der stod altså. Line eller skyder? Player, der I snakkede om. Player, der I snakkede om, der stod herovre bagved. Ser den du zombie player? Der. Jeg så en på vej ned, men jeg ved ikke, det lignede. Det kunne godt være, det var den zombie, I snakkede om. Det er det nok, ja. Vi har skudt den. Så kommer Daniel ene mand, så kommer vi i jeepen her bagefter. Han må ikke skyde vores mand. Dumme svin. Hvor skal vi tage hende af? Oh shit. Nå, det er den som. Ja, den har fået nogle bolter, den der zombie der. Nej, længere henne. 100 meter længere henne. Jeg kan se ham, jeg kan se ham nu. Du står med en pistol. Hvor henne? Du står lige. Ja, jeg ser ham. Ja, lige der. Han kan ikke dø. Han bokker. Jeg kører de ham. Nej, der er en anden, der lige was killed. Jeg har ikke fået noget kill. Du kører ham over nu. Han er færdig. Men vi har ikke fået noget kill på ham. Jeg er klar, hvis han bevæger sig. Han står bare og bløder og går og loot ham. Tag en sniper, et eller andet. Slap af. Han har godt gear, mand. Jeg må også se. Slap dig af, mand. Jeg er helt oppe at køre i dag. Du har taget det gode. Tag sniper. Jeg tror, det var hans fly.
Fireman. Yes, jeg fik en lyddæmpet pistol. Og han har en helikopter, rotor og en motor i rygsækken. Ja, så kan vi tage helikopteren ud og flyve. Da jeg prøver at tænke min gun! Er det ikke sindssygt? Oh, no, nice. Det er Zombie Slayer. Noget. Jeg tror det var en spiller, så det bare bugget tekst, ja. Nu passer det op bedre med statsene. Der er to omkring mig lige nu, og det er så jer to. Ja. Scrap metal. Hvad skal vi bruge for at lave helikopteren derovre? Metal, en rotor og en motor. Okay. Og vi har en kamphelikopter med missiler på. Vi har en rotor, vi har scrap metal. Så lav den. Jeg ved ikke, hvordan vi laver den. Når du har lavet noget, så skal du sætte dig ind i den som pilot. Skal man bruge toolbox? Men min toolbox. Jeg ved ikke om det var der læ- Nej, det har vi ikke igen. Ja. Nøj, mand. Hvorfor kan jeg ikke se min backpack? Jeg har ikke en toolbox. Joe, jeg ved det forresten godt, hvordan man bruger iron sights på de forskellige våben, når man er inde i vehicles og i helikopter og alt sådan noget. Oh my god, har jeg ikke nogen backpack på nu? Hvad fanden sker der? Jeg har en backpack. Okay, jeg har ikke nogen backpack nu, det er bare væk. Der ligger en main rotor. Og så ligger der scrap metal. Wow, chok. Fuck, jeg skidt i bukset. Ja, det gjorde jeg. Jeg vil altså have den der sniper der. Ej, der er ikke nogen skud til den. AK. Jalen. Den har mistet mit fucking våben, but... Så tager jeg det der FN Mag tilbage. Sådan der. Backer det med våben der. Hvad? Hvordan kan jeg miste mit backpack? Fordi når du skifter... Jeg har slet ikke taget noget. Du har våbnet røget. Er der ikke... deres tøj eller hvad? Var der en af de to KSVK'en? Jeg tror det søger. Den ligger den endnu. KSVK'en. Der er bare ikke nogen skud til den, ikke? Nå, okay. Jeg ville ellers gerne have haft en sniper, men der er ikke nogen skud til den. Også en backpack slot, men det er den eneste one-shot sniper, der spawner skud til den overalt, så vi... Er British det er eneste... Salt pack... Er det backpack, eller hvad? Det er min! Hvor fanden har du fået den her? Ja, det er den. Ligger den over på ham, eller hvad? Ja. Hvis du bare trykker gear på ham, og så går helt ned i bunden, så kan du bare trykke din British Salt backpack over på dig selv. Lol, hvorfor mister jeg så alt mit våben, mand? Det er for stort, det våben der. Du kan ikke have backs over det våben der. Oh my god, hvor latterligt, mand. Backen. Men når du tager backen på, så mister du så våbnet. Cake chance. Jeg har main road til inde i min backpack. Der kan røre den her helikopter her, for jeg kan ikke. Jeg tror, jeg er på vej. Jeg har ikke nogen toolbox. Lol. Jeg har main road til under scrap metal på mig lige nu. Okay. Ja. Skal man sidde inde i den for at toolbox, lave det? Toolbox, ja. Husk, at du skal gå ind as pilot, og så get out. Og så skal du lave noget, og så skal du gå ind og tjekke, at det er blevet lavet. Ellers så bliver det ikke altid, at det bliver applied til helikopteren. Nu der er blot back still. Ja. Jeg har to. Det kan vi ikke få lov at lave det. Er der nogen, der vil have det tøj her, der så dropper det på jorden? Hvad er det? Alpha clothing. SPH Alpha clothing. Close back. Jeg kan ikke få lov at lave det, der chopper det. Og så ligger der, så har jeg et force black clothing. Jeg skal bare ned her, jeg er nemlig kun sandt at kigge på. Du kan selv se, hvad du synes, der ser fedest ud. Og det kan der bank 2. Jeg kan ikke få lov at lave det. Nej, det kører nemlig heller ikke.